Hey Carsten, hvad laver du? Hvad er bare? Carsten. Er du okay? Altså Carsten, jeg har sagt, du må ikke have dit gevær herinde, og du må heller ikke skyde ind i skabet, og du må heller ikke skyde udenfor. Nu tror jeg altså, det er for tidligt at konfiskere det der gevær. Carsten, der var lige en ting, jeg ville sige. Altså, sidste gang der smadrede du fuldstændig køkkenet derude. Det tog mig flere timer at gøre rent. Og 2 liter sauceblanding ud over det hele. Eller kulør hedder det. Saucekulør ud over det hele. Altså, du har også fået det på din trøje, kan jeg se. Må passe lidt bedre på. Jeg havde stillet mad til derude, så skulle selv lave mad. Så se på hvad se. Et sæt over et sæt øl. Hvor har du den der granat fra? Jeg ser også et af det. Så jeg vil godt se dig. Det må du da ikke have inde i et skab, er du sindssyg, du springer i luften jo. Hey, er det fedt? Søg med det her. Carsten. Jeg forstår simpelthen ikke, hvor du får alle de der ting fra. Så må du passe på den. Så du må ikke springe den her ind, vel? Kan jeg lide det? Jamen så... Så fuck der, Carsten. Men Carsten, jeg tænkte på... Jeg har faktisk købt en lille ting til dig. Det var sådan her den anden dag, der tænkte jeg, du ikke vil begynde at spille noget musik, fordi du... Jeg tænkte måske, at du havde brug for en lille interesse, så jeg har købt en... Jeg har købt sådan en fin blokfløjte til dig. Vil du have den, Carsten? Så sætter. Så det er sådan en rigtig god en. Hold da op. Det må jeg nok sige. Er den så kedelig? Carsten. Hey. Carsten. Tak, Ebbe. Vil du have blokfløjten? Nej, okay. Men, så spiller jeg bare selv på den. Det er da sikkert også meget godt. Men jamen, du må sove godt, så Carsten. Der var det, der var det. Der var det, der var det.